Nu har jeg haft den her skydestok fra KJI i et par måneder nu, og har prøvet den en del gange på skydebanen, og ved at blive dus med den. Virkelig, virkelig stabil og let skydestok. Nu vil jeg lige gennemgå den her. De her, de er gummibelagt. Eller jeg ved ikke, om de er gummi, men noget blødt materiale i hvert fald, så riflen ikke bliver skadet, og de holder rigtig godt fat. Så sætter jeg lige min rifle lige her, for at vise jer, hvordan den fungerer. Så lægger riflen i, så den hviler nogenlunde, så der er nogenlunde balance her. Spænder den til. Sådan der. Drejer den frit her. Og højdemæssigt, der er den stram nu, men det, der kan du så hernede på skruen, her kan man stramme og løsne. Det er lidt her, ikke også, men når den er stram her, så kan man stadigvæk med lidt kraft bevæge den op og ned her. Men I kan se, den holder riflen fuldstændig stille. Her kan du låse den i anden position. Og her kan du så låse den i den position, de står i nu. Så her kan de ikke komme længere ud, så man ikke pludselig har et ben, der skrider. Står man på en drivjagt, eller sidder man på anstandsjagt i et hegn, så er det jo genialt, at her der har man hænderne fri, til man kan stå med sin håndkikkert og observere rundt, mens der er fuldstændig styr på riflen. Den står ikke op ad et træ og vælter, og man pludselig skal til at have riflen op. Som her, hvor det er på en skovvej, jamen, så vil alt det tætte skov her, vil jeg ikke kunne skyde ind i, men der har jeg de to retninger hver sin side på skovvejen. Mange gange, når man er ude, inden I kom her. Mange gange, når man er ude, står man i et levende hegn, for eksempel. På jagt efter ræv eller rådyr, eller hvad det kan være. Så har man mange gange nogle steder, hvor man ved, der er en veksel ud fra skoven. Der kan man sætte sit rifle op og sørge for på forhånd, at højden passer. Nu kan jeg se her, jeg skal faktisk lige dreje den lidt, så den er vandret. Det har ikke så meget at gøre på de her korte hold, men nu her, så er riflen lige der, hvor jeg gerne vil have den. Det er. Kommer der så pludselig et dyr rundt fra, så har du meget hurtig mulighed for at dreje den her lige så forsigtigt. Og dreje om i en anden retning. Og det samme med højden op og ned her. Og den er faktisk, altså den står fuldstændig stabil her. Her der har jeg sat den i den sammenslåede position her, som I kan se. Som I kan se her, så kan man justere højden op og ned med den her. Og nu passer den lige i min skulderhøjde her. Og jeg vil sige, vil man sidde ned på en post, her der sidder jeg så helt direkte på jorden. Man kunne også få den til at passe selvfølgelig, hvis man sidder på en jagtstol. Og her så kan du faktisk bare have den pegende i den retning, du forventer vildt vil komme. Eller hvor der er et åbent spor, hvor der er mulighed for at skyde. Man kan hurtigt dreje den rundt, som I kan se, det, altså, den drejer nemt her, og det samme op og ned her, selvom den er strammet nu. Så løster den, så er det selvfølgelig endnu nemmere. Men selvom den er strammet til, så kan du stadigvæk godt justere den stille og roligt. Det er ligesom et kamerastativ, at du har mulighed for at stramme bevægelsen her. Du har mulighed for at løsne den, så den nemt drejer. Men når man ligesom har den indstillet der, hvor man vil, så kan man faktisk stramme dem til, og så kan du stadigvæk godt dreje den. Nu kan jeg sætte den til, at nu peger den ned ad skovvejen der. Så sidder jeg her og drikker min kaffe og kigger, og pludselig kommer ræven gående, eller hvad det er. Jamen så er riflen inden for meget få grader, så er den inden for der, hvor du har det. Som sagt, den her Reaper Grip, som der er her,
Selve skystokken findes i mange forskellige versioner. Det her det er den i kulfiber. Reaper grippen her, det er bygget i noget kraftigt materiale, noget kraftigt aluminium, og overtrukken med noget blødt, noget der ikke skrider, og der ikke skader riflen. Og som I kan se, altså, riflen den rykker sig ikke heri. Det er kun selve den her, der bevæger sig, så den bliver holdt super godt fast. Man skal ikke være bange for, at så længe når først man har sat stativet op, og riflen er i, og man har sørget for lige at justere det nogenlunde ind, så det står rimelig lige, så vælter det ingen steder. Og det er det vigtigste, fordi altså, en kikker, der er en riffel, der falder på jorden på en jagt, det vil være rigtig dårligt. Det har man absolut ikke lyst til.